Fascinerende sport. Faktisk køres der om i alt 200.000 kroner, og det er 100.000 kroner til aftenens vinder. Og det er et meget stærkt felt, stærke 16 kører, der er samlet, anført af manden her, amerikanske verdensmester Sam Amolenko, som jo havde en så forrygende kamp om VM-guldet sidste år. Dramatisk var det også med Hans Nielsen, som vi savner i dag. Hans Nielsen har ikke kunnet blive enig med Ole Olsen om aflønningen, så derfor er Hans ikke med i feltet. Men han er her alligevel, for Hans Nielsen sidder nemlig her ved siden af mig som medkommentator. Det vender vi tilbage til senere. Her har vi Tommy Knudsen, som altså er med nede på slakkerne og var tæt på at nappe den store pengepræmie sidste år, men er derfor ekstra tændt i år. Vi skal jo også lægge mærke til en meget spændende ting her på Vojens Speedway Center. Prøv at se, den ligesom spidser nede i første sving, mellem første og anden sving, og selvfølgelig også mellem tredje og fjerde sving. Kan I se ligesom det lille V der? Det er noget, Ole Olsen har fået tilladelse til af det internationale Speedway-forbund som et forsøg, man ligesom spidser banen til. Det skulle give mulighed for flere overhalinger. Køren er nødt til at regulere lidt mere, skrue lidt ned fra gassen. Så samtidig, selvom der skulle blive overhalinger, måske lidt tumult i første sving, så skulle den manglende hastighed gøre, at sker der styrt, ja, så skulle det blive knap så farligt. Men det vil vi vende tilbage til, og det bliver vi jo meget klogere på, når vi har set nogle af aftenens første heats. Brian Karker i billedet, klar til heat 3, og lad os se, om Karker formår at køre på den nye spidse bane. De to første heat, heat 1 blev vundet i overlegen-stil af Sam Amolenko, og lige så overlegen var Tommy Knudsen i anden heat. To af de kører, som vi selvfølgelig skal se senere, men som netop man forventer vil være med i superheatet. Superheatet over 6 omgange og med 6 kører. Det er sådan, at man altså kører 20 heat. Og de 6 kører, som har flest point, de kvalificerer sig til selve kampen om de 100.000 kroner i første præmie. Men her er det altså heat 3 på inderbanen. Er det Thomas Gollop fra Polen, det er Brian Karker og Danmark, Chris Lewis i England og den tidligere verdensmester Per Jonsson fra Sverige yderst. Og Hans Nielsen netop en Per Jonsson, som vi har her. Han plejer jo altid at gå godt på Vojens. Så han må vel også regne som en af favoritterne i aften. Han har kørt virkelig stærkt i år, så ham skal vi passe på. Lad os se, hvad han kan lave, og hvad kan Karker lave i blot. Karker, der jo ikke længere kører i England. Der er ikke så mange penge i en speedway mere. Karker kører nu kun i den danske liga, Superliga på Holsted her. Han på anden pladsen. Heatet føres af Thomas Skollop, den meget, meget stærke polak, som nævnes som en af VM-favoritterne i denne sæson. Per Jonsson på tredje pladsen. Og sidst Chris Lewis i England. Og se om Karker kan blive ved med at afvise Per Jonsson. Og det ser ikke ud som om Hans Nielsen, at de egentlig har de store problemer med banen i øjeblikket. Nej, altså når jeg problemet er, at den er meget glat derude, og det gør den selvfølgelig lettere at køre på. Og ideen med de her svinger er nok, at det skal gøre det sværere. Så den skal nok være måske kratte en lille smule mere op og vandet lidt mere, så den er mere vanskelig at køre på. Så der var lidt mere dødt, som I siger, og noget mere lidt at forbide og lidt sværere at køre på. Det er nemlig, det er normalt lidt at give godt speedway. Så i øjeblikket er det for let at finde den rigtige linje. Ja, altså, men ideallinjen i dag, det er at køre lige på kanten af døden midt i svinget, ikke? Og det er for let, og du får ikke noget specielt ud af at svinge tilbage. Men der bliver altså 3 point til Thomas Gollop, 2 point til Brian Karker, 1 point til Per Jonsson og 0 point til Chris Lewis. Ja, har vi i starten, Hans. Det kan være, du kan prøve at se, hvad der nu sker, når de kommer ned netop der, hvor den spidser til. Gollop laver en rigtig god start der, og Brian han er nødt til at køre lidt langt ud i banen der, men så drejer han tilbage og håber på at komme indenom Gollop ud af svinget, men han får ikke helt bid nok ud af svinget. Så Gollop han har kørt ned ad langsiden, og Per Jonsson 3'er der, han får lavet et rigtig godt sving i første sving, hvor han kører inden om Chris Lewis der. Vi ser, han stejler lidt for mig i Per Jonsson på yderen, men så tænker han, okay, jeg må hellere lige slå af her, og så håber vi, at de andre de kører forbi svinget, så kører jeg lige indenom, som han vi ser, han gør det. Han kører også faktisk forbi Chris Lewis i hvert fald. Det gør han, ja. Og der er svinget sådan set fint, der er der så plads til at komme indenom ud af svinget. Men det ville have været endnu bedre, tror jeg, hvis der havde været lidt mere bid i banen, og så er det jo været lidt vanskeligere at svinge tilbage ned i første sving. Og vi ser det igen her bagfra, og det er tydeligt, at Gollop der selvfølgelig laver en rigtig god start. Chris Lewis, han mister den lidt. Han står lidt på tværs ude på yderen der, og så benytter Per Jonsson af at dreje tilbage, og så får lidt bid ud af svinget, og så får en god og lang side at køre forbi Chris Lewis der.
Heat 6, og det kan blive virkelig interessant, især konfrontationen mellem Thomas Gollop på bane 2 i blot mod Henrik Gustafsson. Henrik Gustafsson, som jo altså overraskende kun fik et point i sit første heat. Han har ikke råd til så med at høste igen, hvis han skal være mellem de seks bedste. Og endnu mere pres er der allerede på unge Olsen, Jakob Olsen på inderbanen i rødt, og Andy Smith, de to, som kører sammen i Coventry til daglig. Jakob Olsen og Andy Smith, de skal simpelthen have mindst to point for at gøre sig håb om at komme mellem de seks, der går til superfinalen om 100.000 kroner. God start af Jakob Olsen. Kan han så holde fast? Kan han, men får givet samtidig et skub til Henrik Gustafsson, og løbet er selvfølgelig afblæst. Og lad os se, når vi får den i slow igen. Jeg ved ikke, om du allerede live nåede at se Hans om... hvad der skete, og om der er en kører, der skal jo sandsynligvis udelukkes altså, en kører. Det, der sker her, det er, at Jakob laver en god start, og Henke laver en god start for yderen, men Henke kommer ikke helt ind i hvid der, og så Jakob giver ham lige en lille skub ind der. Sikkert ikke med vilje. Ikke ret meget, nej. Altså, det er det eneste problem, man kan sige med den form for sving, at Jakob han er nødt til at køre lidt langt ud altså, for at fordreje. Altså, Jakob Olsen i rødt og Henrik Gustafsson i hvidt. Ja. Og Jakob er nødt til at køre lidt ud der for at ligesom fordreje, fordi den svinger ret hårdt jo nu lige pludselig. Og det er måske det ene spørgsmål om det bliver for farligt med den her metode, med hvor svinget er så spids, som det er. Men jeg synes bestemt ikke, man kan, og det er ikke fordi han er dansker, men jeg synes ikke, at Jakob gør noget bevidst, ikke mere end hvad man må gøre. Overhovedet ikke. Altså Jakob han prøver på at dreje der og står lidt på tværs, fordi... De har lige vandet banen, så hans baghjul det glider lidt mere ud end normalt, ikke? Og det rammer så Henke Gustafsson. Og som vi har her, er ikke helt kommet på højkant endnu. Det var også en ordentlig gadunk ind i barrieren. Men nu kommer Henke med de karakteristiske lange, vilde lokker op igen. En virkelig populær kører, både blandt kolleger og også blandt alle de fans. Altid har han et smil på læben. Selvfølgelig er det lidt svært at finde lige nu, men se selv der. Han er han er lidt spøjt, siger Hans, men måske et misbrugt talent. Han var jo regnet en overgang for at være en af dem, der skulle tage over efter jer, Grand Old Man. Han er virkelig talent, og han kører virkelig godt. Nu er han en af mine holdkammerater nu i Randers, og han har kørt også rigtig godt i år. Og er en god tekniker, har altid været lidt svagt i at starte, men kan så køre forbi og gøre det for det mest. Tror du det her, Hans Nielsen, det uheld, vi så, det kan du sige allerede nu, det har noget med den nye bane at gøre? Det kan det have, fordi som du siger her, altså Jakob, han er, som er rød her, han er nødt til at køre lidt langt ud her i banen, for at så kan fordreje tilbage igen, ikke? Og det er klart, når man så har den hvide Henke Gustafsson der på yderbanen, som der også skal have plads til. Så det... Men det er vel netop det, som Ole Olsen og de andre eksperter bag den her nye forsøg, det er jo, at så skal de jo vende sig til, at der skal Henrik Gustafsson, ligesom han skal jo så lukke af fra gassen der, ikke? Jo, altså det er så et spørgsmål, men selvfølgelig, det gør det spændende, men det gør det også mere farligt. Det føles lidt andet svært. Problemet her er, at banen skulle måske have været skåret lidt af i indgang og udgang i stedet for sådan en spids. Her, den måde du har gjort det her, der har du taget noget af banen faktisk midt i, og dermed gjort meget smallere, altså fra inderbanen ud til barrieren. Omstarten er gået. Jakob Olsen, altså lad os se, om han får en lige god start i rødt. Henrik Gustafsson i hvidt presser sig forbi, og også Thomas Gollop i blot går forbi Olsen. Altså Henke Gustafsson, godt spillet her, presser Gollop i den blå, og Olsen nede på tredjepladsen, men er ikke helt tabt, kan måske profitere den indbyrdes duel mellem de to førende. Selvom de har lagt lidt afstand i øjeblikket, men altså Henke Gustafsson kører flot i øjeblikket, angribes af Gollop stadigvæk, så prøver Gollop indenom, lad os se om han kan det på den nye spidsebane. Og lige før, men godt lukket ned af Henke Gustafsson, som heldigvis jo var klar igen til omstarten, trods sit styrt i første sving. Ude på sidste omgang, og Jakob Olsen er faldet helt ned på fjerdepladsen. Så det bliver 3 point til Henrik Gustafsson, 2 til Thomas Gollop og 1 til Andy Smith. Brian Karker på vej ud til sit tredje heat, og han har faktisk været en af de helt store positive overraskelser i aften, Brian Karker. Han står på 5 point, altså en heatsejr og en anden plads, og der er kun én kører, der har gjort det bedre i aften,
Det er Sam Amolenko, verdensmesteren, som har to sejre. De har ham her, Sam Amolenko, Sam the Man. Så virkelig et kanon hit mellem foreløbig nummer 1 og 2, Brian Karker og Sam Amolenko. Altså alle kører skal ud i første omgang i fem hits. Og det er altså tredje hit, vi skal til i gang med, altså deres respektive tredje hit. I den røde hjelmfarve er det Andy Smith, som bare har beskedende et point. Den lille Coventry-kører, som er så utrolig svingende i sin kørsel, vandt på suveræn vis det engelske mesterskab i år, hvorefter han så for nylig her røg ud af Commonwealth-mesterskaberne, det der er den svarer til VM-kvartfinalen. Den formodede Andy Smith ikke at kvalificere sig mellem dem, der går videre i VM-serien, altså ikke videre til VM-semifinalen. På inderbanen altså Andy Smith, England. Så har vi Billy Hamill, der også har gjort det pænt, har stadigvæk en chance mellem for at slutte mellem de seks, der skal i superheatet. Og så altså Sam Amolenko, Brian Karker. Tror du ikke også, Hans Nielsen, at Karker gerne vil vise, at han ikke skal glemmes helt, selvom han ikke længere kører i England, men kun i gåseøjne i den hjemlige Superliga? Absolut. Han har netop været lidt langsom med at komme i gang i år, fordi han ikke var med fra begyndelsen i England, og derved så kører man ikke helt så mange af løb. Men nu ser det ud til, at han er ved at være varme op igen. Og er der også med i VM-serien i år, hvor første skridt for de danske kører tages i morgen med den danske VM-kvalifikation her i weekenden. Lad os se, hvad Brian Karker kan gøre på yderbanen imod verdensmesteren Sam Amolenko. Men Sam er kørt igen, og en skidt start fra Karker er nede på tredjepladsen i øjeblikket. Det kalder jeg en koldbølle, som Andy Smith tog der, og løbet selvfølgelig stoppet. Det så meget mystisk ud. Var slet ikke presset, Hans. Jeg ved slet ikke, hvad der sker der. Det synes som om, at måske motoren sprænger luften eller et eller andet. For som siger, han var slet ikke presset. Nej. Vi får den her. Prøv at lægge mærke til, at det er køren i den røde hjelmfarve. Karker er trukket fri af ham i den gule hjelmfarve. Er helt fri. Jeg tror, at det sker, det er, at der ligger en masse belægning over på langsiden derovre, som ikke er blevet slæbt væk. Hvis vi ser igen, den langsomme igen, hvis man ser... Andy Gul, han kører ligesom op ad langsiden, kører han pludselig ind i en... Nej, i rød. Han kører pludselig ind i, når det ligger der. Man siger, at der rammer han det lige. Rigtigt. Som ligger på vandet. Tak skal du have. Klar til omstarten. Andy Smith er ikke med i omstarten. Det er i stedet for reserven i rødt. Det er Jan Stegmann, men han tæller altså ikke rigtig med i det store samlede regnskab. Så glem ham, men lad os se Sam Amolenko i hvidt og Brian Karkers duel i den gule. Ikke for godt af Karker heller her i omstarten er nede på tredjepladsen. Sam Amolenko har skudt den af, og på anden pladsen er det Billy Hamill, altså de to amerikanere i front. Sam Amolenko har virkelig været flyvende, Hans Nielsen. Ja, han har virkelig lavet nogle gode starter, og kører han bare det ud af. Det er virkelig godt ud. Så det kan være det. Så småt begynder at se tegningen til et duel i denne sæson. Slutte måske i VM-finalen, men der er ham igen. Det kunne jo være interessant, hvis du så kunne få revanche der netop her på hjemmebane i Danmark. Absolut. Nu skal vi selvfølgelig igennem alle kvalifikationsrunderne, så vi begynder i morgen her i weekenden og på søndag i Randers. Så hvis vi kommer med, så håber vi selvfølgelig, at vi kan være med helt fremme. Og du regner vel med at komme videre fra den danske? Det håber jeg altså, hvis alt går vel uden problemer med dyret eller maskinskade eller noget, så håber jeg selv, at de går videre. Og Hans Nielsens beskedenhed forbyder ham selvfølgelig at sige, at han i øjeblikket topper de engelske hitlister her, hvor der var sejr til Sam Amolenko. Dagens 12. heat og lidt af en konfrontation mellem på yderbanen Tommy Knudsen fra Danmark, og lige ved siden af sig har han i hvidt Thomas Gollop, og de to er bestemt ikke gode venner i øjeblikket. Det er faktisk sådan, at de får problemerne omkring Nyrup og Uffe Ellemanns venskab til at ligne den rene barnemælk. De to her, de var nemlig rent korporligt op og slås i sidste uge i forbindelse med et ligaløb i Polen, hvor de begge to kører. Gollop gik meget, meget hårdt til Tommy Knudsen. Det påtalte Knudsen efter løbet, og det tog Gollop så ilde op, så de rent faktisk røg i totterne på hinanden. Siden har de ikke talt sammen. Men her mødes de altså i 12. heat. De har henholdsvis Gollop 5 point og Tommy Knudsen 4 point. Tommy Knudsen i hvidt. Og god start af Tommy Knudsen. Gollop er det, undskyld, Gollop i hvidt. Og hvor er Tommy Knudsen i den gule? Er op på anden pladsen nu, Tommy Knudsen.
Så Thomas Goller forrest i hvidt, og Tommy Knudsen jagter ham på anden pladsen. Så er det Dean Barker på tredje pladsen, og Gary Havelock sidst. Så er muligheden der for Tommy Knudsen. Er helt op og slikke Goller baghjul. Og igen angriber Tommy. Muligheden er der for Tommy Knudsen for at presse sig igennem. Hold fast, Tommy Knudsen. Og i hvert fald solgt Marner, der er mulighed stadigvæk. Prøver sig udenom. Vidunderligt fint ved i det der heat. Og igen går Tommy Knudsen forsøger nu udenom. Har virkelig prøvet alt. Det er sidste sving. Det kan nås endnu. Den er der, Tommy Knudsen. Jeg tror, han gør det. Perfekt kørt. Hvad siger du, Hans Nielsen? Ja, det er meget, meget flot kørt af Tommy Knudsen. Man ser allerede i første sving, at Tommy han laver en lidt dårlig start og holder lige lidt igen, og så kører indenom et par stykker ud af svinget, og så et virkelig flot forbikørt i sidste sving. I allersidste sving, ja. Man kunne nok se, at der var noget, de to skulle have afgjort her. Ja, absolut. Man ser her starten, hvor Tommy på ydebanen i gul, han laver lidt dårlig start, og så ser man, når han kommer hen til svinget, så venter han lige lidt og ser, hvor de andre de gør. Han er faktisk sidst her. Han er faktisk sidst, ja, og så kigger han lige på den, hvad gør de, og så slår han lidt af, og så kører han her inden om gul allerede op ad langsiden her. Vi ser, at han kører forbi op ad langsiden, og så ligger han så allerede her, kommer han så to år ind i fjerde heat, og så jagter han så godt op. Meget flot, Tommy. Absolut. Jeg vil gerne lov at sige, for fra de her pladser har vi et par gange, flere gange kritiseret Tommy for måske at holde lidt igen, ikke ved at have det mod, som han havde i gamle dage. Jeg må sige, de sidste par løb, vi har vist, der er han altså vist, at vi har været forkert på den. Han er tilbage med den vilje, synes du ikke også, det er han, vi har set ham før? Absolut, det var virkelig et flot heat, det der, og det må man sige. Dejligt at se, fordi der er altså også noget, der hedder hold VM i år, hvor vi gerne skulle have dig og Tommy Knudsen til at føre anden til endelig at give Danmark en VM-medalje, en guld. Det har vi jo faktisk ikke haft, man tror det løgn, vi har ikke haft en VM-verdensmesterskab i 3 år. Og her står jeg så med vinderne af 12. heat. Forrygende Speedway, Tommy Knudsen, dig og Thomas Goller. Var der noget med, at der skulle siges tak for sidst for en lille episode nede i Polen? Nej, det tror jeg ikke. Nej, vi havde et rigtig godt heat, og det lykkedes mig heldigvis lige i sidste sving at komme forbi ham. Men han er en svær mand at komme forbi. Det lykkedes. Tommy, jeg ved, du er positiv over for alle fornyelser inden for Speedwayen. Her prøver vi altså den nye bane her. Hvordan synes du, det har fungeret indtil nu? Det virker som om, at det var de første 8 heat, dem skulle man lige bruge til at køre sig ind på den. Og her de sidste 4 heat har vi så set, at I virkelig har fået gang i maskinerne. Ja, det er klart, det er noget nyt for os alle sammen, så vi er måske lige lidt forsigtige i starten, fordi det ser lidt mystisk ud, men det er spændende, og det er virkelig sjovt at køre derude. Jeg tror, at banen var lidt for glat i de første par heat. Nu er der blevet kørt lidt mere løs belægning op, så man kan få lidt træk på i udgangen af svingen, og også langt ude i indgangen. Så det bliver i hvert fald bedre og bedre, og jeg synes, det er et godt initiativ af Ola at tage og prøve noget nyt. Vi ser et enkelt uheld derude, hvor Jakob Olsen og Henke Gustafsson kører ind i hinanden. Er det en konsekvens af den her omlægning af banen, tror du? Altså lige netop det styrt, det tror jeg faktisk, det var på grund af de spidse sving der. Det kan godt være, at man skal kigge lidt på og have to forskellige sving. Have en spids ende, og så jeg synes, det første sving, det er lidt farligt, at det er så spidst, hvis nu dem på køren på indersiden bliver klemt lidt inden. Jeg tror, det var det, der skete med Jakob. Tommy, de her 3 point i 12. heat, superheatet, det er det, der handler om til sidst. Er du med? Det håber jeg. Sidste år, der vandt jeg alt det indledende og blev sidst i superheat. Så jeg håber, jeg kan komme med i superheatet og lave en god start der. Held og lykke. Tak skal du have. Inden vi skal i gang med et meget, meget spændende 13. heat, så lad mig lige hurtigt sige også, folk har måske læst og hørt, at Erik Gundersen, landstræneren, skulle have været medkommentator i dag. Det er selvfølgelig ikke, fordi Erik er fyret eller noget som helst i den stil, men han var nødt til at tage afsted. Der kom et VM-kvalifikationsløb for kørende under 21 oppe i Sverige i en kvartfinale, og selvfølgelig var landstræneren nødt til at være der, så er det lige sat på plads. Her har vi Tommy Knudsen på inderbanen i rødt, har gjort det så strålende. De så hans flotte kørsel lige før mod Thomas Goller. Altså Tommy Knudsen på 7 point. Per Jonsson, der startede svagt, men så som vi tit har set ham her på Vojens, kørt sig på rygene op. Og så Jakob Olsen, 0 point, har haft en skidt aften. Unge Olsen, det har til gengæld ikke manden ved siden af ham. Regerende verdensmester, den eneste med maksimum point, Sam Amolenko, men får han nu stryg af Knudsen. God start igen af Tommy Knudsen, og Sam Amolenko er faktisk nede på fjerdepladsen, skal til at kæmpe sig forbi både
Jakob Olsen og Per Jonsson, og godt kørt igen af Tommy Knudsen. Se så på Sanna Olinko på inden om Jakob Olsen, det gjorde han, og nu er han oppe på tredjepladsen, Sam altså i den gule, men Jakob svarer igen, kan jo hjælpe Tommy Knudsen gevaldigt her. Tommy har fået lagt rimelig afstand også til Per Jonsson i blot. Virkelig være stærkt kørende i aften, tror jeg. Nu må man sige, at han laver en perfekt start der igen, og perfekt første hjørn der. Og Sam, han var jo faktisk skubbet lidt ud af det på første hjørn der, hvor Jakob lavede en rimelig god start i hvid der. Så skubber han Sam lidt ud i første sving, så et godt sving også af Jakob. Her hvor de nærmer sig det ternede flag. Og der bliver 3 point til Tommy Knudsen, 2 til Per Jonsson og kun et enkelt til Sam Amolenko. Første gang han ikke vinder i aften, og det gør jo kun spændingen endnu større. Og lad os se det første virkelig gode sving, vi får det her, Hans Nielsen. Ja, vi ser Tommy lave en virkelig god start i rød inden for inderbanen der. Vi ser Sam, han kommer ikke helt med, han prøver på at ligge ned over Jakob der, men Jakob han giver sig ikke. Og så kommer Sam lidt for langt ud der i gul, han kører helt ud i yderbanen der og står så lidt på tværs. Hvorimod de andre, 3 andre kører, de er helt inde ved indebanen, hvor der, man kan se, at banen er lidt mørk, hvor de får lidt mere bid ud af svinget. Hvorimod Sam, han sakner lidt bagud dernede. Igen en meget, meget flot start af Tommy Knudsen i rødt. I perfekt balance. Teknisk er her, der er jo ikke mange, der er meget bedre end Tommy. Skulle der lige være der selv, sidder begge perfekt på en cykel. Tak skal du have. Der lige igennem her, ikke? Og men også godt af Jakob Olsen, at han virkelig bliver ved med at presse Sam, som prøver at angribe ham nu på ydersiden. Absolut. Altså. Jakob er ikke kendt for at lave de allerbedste starter, men han er jo rimelig godt med der for træeren og i hvid der. Og man må sige, at hvis du laver en start for Sam, så er du ikke helt galt på. Brian Karker har gjort det virkelig godt i aften. De har ham her. Han skal ud i 14. heat. Han har lavet 6 point i sine første 3 heats. Og det ligger rigtig pænt for Brian Karker. Kan bestemt stadig nå at kvalificere sig mellem de 6. Altså ud af de 16 kører, de 6 bedste, der går til selve superheatet. Der hvor man kører om de 100.000 kroner til vinderen. I rødt er det Henrik Gustafsson fra Sverige. Ja, Gustafsson, som har skuffet i aften og bare har beskedne 4 point. Så er det Dean Barker, den unge englænder, på 2 point. Der er ikke rigtig nogen at blande sig, og det kan noget overraskende heller ikke Joe Screen. Jeg tror så, vi får reserven ind i stedet for Henrik Gustafsson her i en eller anden grund. Så det er ikke Henrik Gustafsson på inderbanen. Nej, det er rigtigt. Det er reserven, det er Jan Stegmann. Men Brian Karker er kørt i gult. Man vil sige, at Brian har lavet nogle virkelig gode starter i aften, og det har kørt hen med et af hans måske svage punkter også, men man vil sige, han kører virkelig stærk i aften. Så altså Karker foran Joe Screen og Dean Barker på tredjepladsen. Og 3 point her til Karker, så er han næsten sikker på at komme med i superheatet, så ligger det i hvert fald. Der er ikke, han er ikke sikker, men så ligger det vældig godt, inden han skal ud sidste gang. Jo, Screen kører ikke helt så stærk i aften. Han ser ud til at have lidt hestekræft i aften, hvor han plejer at være måske en af dem, der er bedst til at køre forbi på Berna, som i aften. Nej, det har ikke været Joe Screen i hvidt. Det har bestemt ikke været hans aften. Det er ellers solgt i år fra mesterne Bellevue til Bradford for et af de største transferbeløb i engelsk speedway. Men det var 3 point til Karker, det var 2 til Joe Screen og 1 til Dean Barker. Ja, der ser vi Brian, han laver en rigtig kanonstart ud på 4'eren, hvor man ser hans forhjul, det svæver lige hen over jorden hele vejen hen til svinget. Og laver så et godt første sving der, og vi ser Brian der i gul, han kører bare derud af. Screen laver stadigvæk en rimelig god start, men ikke helt så god som Brian. Prøv at se, hvor flot Brian ind over hele stakken. Virkelig lige de der få centimeter med forhjulet over slakkerne, og
Det er virkelig kørt meget, meget flotte kampe. Det er virkelig en interessant sammensætning her, for de kan se, hvor snært de ligger på hinanden pointmæssigt, og det er fire kører, som ikke rigtig har råd til at sætte meget til, hvis de skal mellem de seks, der skal i finalen. Så det er et heat, hvor der helt sikkert vil blive gået til makronerne og andet bagværk. Og det skal blive interessant at se, om Brian Andersen i blot, den unge danske talentfulde kører fra Coventry, de har ham her, ungdomsverdensmesteren fra for to år siden. Ja, Gunnarsen, landstræneren, har sagt det, Hans Nielsen har sagt det, Tommy Knudsen har sagt det. De tror på, at det kan blive i år, Brian Andersen slår igennem. Og det ser også godt ud her for Brian Andersen i blot. I et meget, meget hårdt hit har han taget til den. Flot kørt på andenpladsen i hvidt er det Thomas Gollop, som nu prøver at angribe udenom på Andersen. Lad os se, om Andersen kan holde ham stangen lige så flot. Der har vi Gollop i en tur. Godt afvist af Brian Andersen. Jeg tror, at Gollop han satte sig lidt for hårdt der, og Brians baghjul rammer lige så, som Gollop, der de kører ind i svinget. Men selvfølgelig er det Brian, der er foran, og det er Gollop, der ligesom skal slå af på gassen for ikke at køre ind i svinget. Ja, der ser vi, at han kører lidt for snærp op på barrieren. Gollop der, hvor der simpelthen ikke er plads, og det burde han nok have set at slå af lidt før. For Brian han er forrest der, og han kører bare sin linje, og selvfølgelig lader ham ikke bare køre udenom, hvis han kan undgå det. Her ser vi det. Det er lige, hvor Brian han skal til at svinge der, og selvfølgelig, når man svinger, så kører hans baghjul ud helt automatisk. Så det er ikke noget med at give ham et sving? Overhovedet ikke. Det er ikke noget med fuld overlæg. Så det må blive en udelukkelse af Thomas Gollop, og det er det også. Dommer Jørgen Jensen har udelukket Thomas Gollop. Helt korrekt. Lidt synd, fordi så virkelig ud til, at vi har kørt nogen lige der. Vi får den her igen. Se, altså Brian Andersen ligger flot i svinget i den blå, og så er det nu, at Gollop satser for voldsomt. Han prøver næsten, han er klar over, at den er gal, prøver faktisk at skubbe ham væk. Utrolige flotte billeder. Det er så meget usædvanligt ud der, jeg ved ikke, hvad han prøver på at gøre der. Ja, det bliver jo en virkelig hård test for Brian Andersen nu her i omkørslen, hvor selvfølgelig Gollop ikke er med. For det er jo det, Hans, der skal vise os, om han har fået formatet til at være med mellem de virkelig voksne. Han kan ud og gøre det to gange i træk. Lad os se, om han kan det. Brian Andersen i blot. Jo, men sanden, han skyder den af igen. Meget, meget flot af den unge Fredericia kører. Lægger i rødt Billy Hamill, den stærke amerikaner, og Tony Richardson, tidligere VM-sølvvinder bag sig. Det bliver virkelig interessant at følge Brian Andersen i de sidste heat, og han er meget tæt på at være sikker på en plads i superheatet. Det er virkelig spændende at følge ham senere i aften. Det er interessant, at han kører også på en anderledes cykel i aften, hvor motoren ligger vandret, ligesom jeg selv kører på. Og det må man nok sige, at det ser ud til at køre rigtig godt. Specielt i starten. Se det der. Se, motoren ligger ned, hvor de på de andre maskiner sidder lodret. Ja, det var jo dig, der startede med det, Hans Nielsen. Og det fortsætter du med? Ja, det gør jeg. Jeg prøvede det sidste år. Der var en enkelt kører, en tysk kører, Gitteri, som har kørt på det i et par år. Men jeg synes virkelig, at det virker godt for mig sidste år, og gør det stadigvæk i år. Og det er måske fremtiden, som vi ser med Brian der, som han kører på den også. Så tror jeg, det er fremtiden. Tre point til Brian Andersen, der helt sikkert nærmer sig superheatet. Her står jeg så med 23-årig Brian Andersen, der var ude i forrygende 15. heat med Thomas Gollop. Da du kører din linje der, Brian, fornemmer du overhovedet, at polakken er ved at rive fat i din bøjle bag på cyklen? Nej, slet ikke. Jeg opdager overhovedet ingen, før at jeg lige pludselig er ved at falde af selv, og jeg mærker det ryk i mit højre ben, hvor jeg har min fodpedal. Og jeg tænker næsten, at hans forhjul har grevet fat i min fodpedal, og derfor er jeg jo tæt på at komme af selv også. Jeg fik en mand på slæb jo, så jeg opdagede ham slet ikke, før det skete. 10 point er det blevet til indtil nu. Co-kommentator Hans Nielsen har sagt det i aften, at Gunnarsen har tidligere fremhævet det. Skal det være Brian Andersen år i år? Det tror jeg helt sikkert på selv, at det bliver. Det er en helt utrolig start, jeg får lært på sæsonen. Sidste år fandt du mig ikke rigtig på topscore-listen i England, og lige nu ligger jeg nummer 11. Og i Danmark går det oprygende godt, så det tegner godt i hvert fald. Det lyder som om det er sjovt. Det er meget sjovt, og i år har jeg fået fuldtidsmekaniker i år, og
Altså det koster nogle penge at gå, men jeg får lidt mere lyst til at køre speedway, og det tror jeg på, det er det, der er forskellen. Verdensmesteren i speedway, Sam Amolenko, på vej ind til sit sidste heat inden superfinalen. Den har han kvalificeret sig til med sine allerede nu 10 point. Vandt, altså 3 heat i rap, men så de altså, at Sam Amolenko så fik stryg af Tommy Knudsen. Men den mest interessante mand at følge i dette heat 17, det bliver Thomas Gollop, som de så i barsk konfrontation med Brian Andersen. Og det betød, at Gollop jo blev ekskluderet og fik 0 point i det heat. Så Gollop har 7 point, og i øjeblikket ser det ud, som om man skal have i hvert fald 9, og måske endda 10 point for at være sikker på at komme med i superheatet. Så Gollop, vi får ham ud på yderbanen i gult, han vil virkelig være tændt. Joe Green i blot har ikke nogen chance. Vi har derimod Greg Hancock i hvidt med sine 6 point. Her kommer netop Thomas Gollop, som var den bedste kører i Superligaen sidste år, hvor han kørte fra Fredericia. Men var med til at sikre Fredericia et suverænt dansk mesterskab. Han er blevet en dyr herre, som du var inde på, Hans Nielsen, så Fredericia heller ikke har prøvet til at hente ham til Superligaen i år. Nej, og man har jo haft at være ude efter ham fra England, men jeg tror, at den engelske økonomi den er ikke helt opdelt i øjeblikket. Og det er altså også sådan, at der er masser af penge i polsk speedway. I Polen er speedway har overhalet fodbold som nationalsport. Du kører selv dernede, Hans. Det er jo ikke unaturligt, at der kan være en over 10.000 til 10-15.000 til de store matcher. Det er korrekt, ja, og det gør det selvfølgelig lidt mere spændende at køre på sådan en stor publikum, hvor stemningen bliver virkelig god. Men altså er meget, meget spændende at se, om Thomas Gollop fra yderbanen kan sikre sig 3 point, som vil sikre ham i superheatet, eller 2, som giver ham en lille mulighed. For Greg Hancock på bane 3 i den hvidhjelmfarve, der er der ingen tvivl. Han skal simpelthen vinde heatet, hvis han skal have en mulighed for at komme med. Men hold øje med gulhjelmfarve, Thomas Gollop. Ikke den bedste start. Slet ikke sov i starten, Thomas Gollop. Og er sidst. Men han er en fighter, så han har ikke givet op. Vi har set ham flere overhalinger i aften. Nogle er lykkedes, andre er endt på klumsen. Det er han gået på jagt. Der Greg Hancock. Jeg tror ikke, Sam Amolenko skal passere sin amerikanske kammerat. Det kan godt være, at han måske vil hjælpe Greg Hancock til 3 point. Sam Amolenko, som altså er på anden plads i øjeblikket, er jo sikker i superheatet. Det er bedre at se end aldrig, men Hancock han fik en virkelig skudt af der i hvid fra bane 3. Og når først han er foran i starten, så er han ikke nemt forbi. Greg Hancock, som jo kører i Bradley Heath, så har gjort det i mange år. En af de kører, man vel har ventet længe, han skulle slå igennem for alvor, men ikke rigtig har gjort det. Ikke det helt store superresultat, har han haft endnu. Nej, han har været med rimelig godt fremme også i den engelske liga, hvor han har lagt med gode gennemsnit de sidste par år, men det rigtig store gennembrud har han ikke rigtig på endnu. Vi kan se starten her, som betyder, at Thomas Gollop er ude af guldbarløbet 1994. Se ham på yderbanen, han sover fuldkommen, Hans. Ja, og igen en start fra i hvid der med Hancock. Han laver lige den der, hvor den svæver 10 cm over jorden hele vejen hen til første sving. Så foran igen, kan du ser Gollop ikke tapen, snoren går op på rette tid, eller hvad sker der egentlig? Jeg tror simpelthen, han spinder for mig fra starten. Han får ikke placeret sig rigtigt på cyklen. Han sidder måske lidt før for mig frem, så den spinder med det samme, og så går det altså ikke frem. Det er selvfølgelig det, der er kunsten ved at lave en god start, det er at sidde på det helt rigtige sted, men selvfølgelig også at slippe på det rigtige tidspunkt. Sådan blev stillingen efter de 20 ordinære heat i guldbarløbet 94, og altså her har de 6, som skal med i superheatet, hvor man kører 6 kørere på samme tid over 6 omgange. Tommy Knudsen scorede altså flest point sammen med Brian Andersen, begge på 13 af Molenko, på 12 Karker kom med på 11 point, og så svenske Per Jonsson og Billy Hamill. Men glemt alt om pointene, for de betyder ikke noget mere. Der er ikke noget med, at man tager point med over her i superheatet, starter alle fra scratch, altså alle har muligheden.
Det var sådan, at manden med flest point og flest hitsager, Tommy Knudsen, fik lov at vælge bane først, og han har valgt at starte på inderbanen i rødt. Og så gik det ellers derned af. Brian Andersen fik lov at vælge nummer to, selvfølgelig, fordi han havde scoret næstflest point, og Brian Andersen har taget bane nummer to. I den grønne hjelmfarve her, der har vi Per Jonsson, en mand, der tit i ser og hører løbet i guldbareløbet, har gjort det netop i afgørende heats, hvor man denne speedwayform, hvor man kører med et eller andet afgørende superheat, der har Per Jonsson altid været stærk. Ja, det har god vi så. Psyke, ikke? Vi så ham sidste år, hvor han kunne lige kvalificere til finalen, og så gik han ud og snød alle sammen i finalen, og så hentede hende frem i summen. Så ham skulle jeg ikke glemme mere. Han snød netop blandt andet Tommy Knudsen, som havde kørt også glimrende sidste år i de første 20 ordinære heat, og så smuldrede det hele for Tommy i det afgørende heat. Her er det Brian Andersen, som det kunne være virkelig interessant, hvis Brian Andersen kunne gå helt til tops i aften. Han har gjort det fremragende, har sat en streg under, at landstræner Erik Gunnarsens tro på Brian Andersen, tro på, at det bliver hans år i år, den er der måske noget at have i. Og så kunne det altså være godt, at man kunne få en Brian Andersen op og forstærke toppen, som i alt for lang tid bare har heddet Hans Nielsen og Tommy Knudsen. Det har været svært for de andre potentielle efterfølgere, som Brian Karker, som Gert Handberg. De har ikke rigtig slået igennem på noget tidspunkt. Har altid gjort det godt, men ikke veltklasse, ikke den absolutte top. Det kan være, at Brian Andersen kan komme op og puste jer helt i nakken, Hans. Det kan det, og han har virkelig bevist, at han kan være med helt i toppen i aften. Og det er sgu ikke under mig, hvis han går hen og vinder det helt her. Starten er selvfølgelig meget, meget vigtigt ude, og jeg tror ikke, der er så stor forskel på, om du starter inderbærende eller yderbærende, hvorhen du starter. Men selvfølgelig er det meget, meget vigtigt at komme ned i hjørnet først, fordi der bliver trængsel i det lille sving dernede. Det, som er blevet meget, meget lille det første sving. Og her har de altså inddelingen til dette heat, som altså er over 6 omgange, 100.000 kroner til manden, der er først over stregen. På inderbanen i rødt, Tommy Knudsen. I blåt, Brian Andersen. Sam Amolenko, regerende verdensmester i hvidt. Brian Karker har gjort det meget flot i aften. I gult, Per Jonsson i grønt og i sort-hvidt, Billy Hamill, USA. Et stjernefelt kan ikke ønskes bedre, bortset fra måske lige min medkommentator. Men ellers er det kunne have været et VM-finale værdigt. Helt bestemt. Nå, Hans Nielsen, giver det ikke lidt i dig? Jo, helt sikkert. Du sidder også lidt roligt på stolen i øjeblikket. Ja, det gør de også nede på maskinerne. 6 omgange. Tommy Knudsen i rødt. Der er trafik dernede. Brian Andersen har svært ved at trænge igennem. Det er i den Brian Karker med helt fremme, og Tommy Knudsen også i rødt. Ja, Tommy har svært at dele den her i yder af bjerghjørn. Han er i rød, ja, og Brian slår sig på andenpladsen stadigvæk med Per. Per Jonsson, som kører indenom i grønt der, som ligger to år nu. Og så kommer Brian forbi udenom igen. Ja. Men Tommy har kørt. Han er kørt, der er ikke nogen af hende ham der. Helt forrygende i aften. Absolut, Tommy har virkelig startet godt over. Han er koncentreret helt aften. Ellers tæt på ind i første hjørne der, det var svært at se, hvem der skulle gå først ud af svinget. Det var egentlig Brian Karker, som tog starten, men blokket lidt op ud af svinget der, og der vi så kom Tommy forbi op ad langsiden. Godt kørt. Vi husker jo en forrygende superhit, Jan O. Petersen kom ud som sidste mand, og derefter overhalede 6 på stribe. Det kommer Jan O. næppe til mere nogensinde desværre, men om han havde hentet en så forrygende Tommy Knudsen i dag, det er nok også tvivlsomt. Så Tommy Knudsen foran Per Jonsson. Brian Andersen, som man må sige også holder Brian den tredje plads, altså har han bestemt haft en stor aften. Absolut, det er, man må nok sige, at det er lidt af et gennembrud for Brian i aften, og stadigvæk har han bevist allerede, at han kan være med i British League og har et godt gennemsnit, og så med det gennembrud i aften, vil jeg sige, at han er godt i gang i år. Helt sikkert, han rejser herfra, rejser tilbage til Coventry med en bunke selvtidig unge, Brian Andersen. Tommy Knudsen sætter en streg under, at han ikke skal glemmes her, hvor han får det ternede flag. Knudsen er måske... Ja, det er lige før, man kan sige, at man ikke har set ham meget bedre. Han har haft en mellemperiode, hvor det ikke har kørt så godt, men han er virkelig flyvende igen. Og Tommy Knudsen, han kan jo absolut blive en spændende mand at følge i VM-serien også, Hans. Helt sikkert, vi mødes jo i morgen allerede i Holstebro, og der skal jeg selvfølgelig se, om jeg kan pille lidt af den der selvtillid fra ham. Men her gælder i starten. Prøv, Hans, at kommentere især... Man ser på, at de Brian, der laver en rigtig fin start i gult, han kommer ind over Tommy der, men så rifter så lidt langt ud i banen, hvor Tommy han får drejet godt og holder sig lidt ind, hvor der er stadigvæk lidt frisk bid, og kommer så egentlig forbi Brian her op ad langsiden, og kan lige nå at skubbe ham lidt ind i hjørnet der, så Brian han kommer lidt for langt ud.
han får lige baghjulet ud lidt i Brians der, og der vi så mister Brian lidt balance. Men det, ser vi starten igen, ja. Det er ikke en meget fin linje, Tom Knudsen holder. Jo, og Per Jonsson i grøn er rigtig godt med egentlig også, men han får så et lille skub af gul Brian Karker der, og kommer lidt for langt ud og mister bidet. Og her er Karker faktisk for os. Der er han for os, ja, men så er Tommy ind i bidet, hvor der er lidt mørkere ind, hvor der er lidt mere fugtig i banen, og derfor får han mere bidet end Brian, som kommer ud i det lidt tørre. Og her får han så lige baghjul, ikke, og så kommer for langt ud, og det er noget godt spil ved den. Ja, han kørt fremragende i år. 32 år er han blevet efterhånden, Tommy Knudsen. Virkelig en veteran, men er absolut i noget, der minder om topform. Han har siddet perfekt på cyklen i aften, Tommy. Absolut, ja. Og det fungerer så perfekt der med, at Per og i grøn der og Brian Karke i gul, de slår sig med hinanden, og Brian prøver på at køre Per lidt ud der. Det giver så plads til Tommy der, vi ser, at han kommer ind i bidet der, og så får en fin langsigt. Tror du, Karker har glemt Tommy på inderbanen i sin kamp med Per Jonsson? Det er helt sikkert, og så bliver han overrasket, man ser det, at han bliver lidt for skrækket, at Tommy kommer lige indenom. Og så kommer Brian alt for langt ud der, fordi han lige fik en lille puff ind i hjørnet der, som jo er speedway, ikke? Og et rigtig godt første omgang der. Og der er Tommy Knudsen kørt på vej mod de 100.000. Øverst på sejrskammen i guldvarløbet 94, Tommy Knudsen. Og jeg er sikker på, inde i hovedet, der tænker han allerede videre frem. Han ønsker at stå øverst på denne skammel den 20. august, når VM-finalen, den individuelle VM-finale, afleveres her fra Vojens Speedway Center for første gang, eller for anden gang i historien, for første gang siden 1988. Hvor vi fik en fantastisk aften på Dansk Speedway. Det klassiske opgør var det på det tidspunkt mellem Erik Gunnarsen og Hans Nielsen. Denne gang i Vojens var det Gunnarsen, der trak det længste strå. Hans Nielsen nummer to. Og så det internationale gennembrud dengang for Jan O. Petersen. Det kunne være skønt at se tre danskere igen på toppen i år, Hans. Jeg tror, det er realistisk, hvis vi alle sammen kvalificerer os til finalen, som vi kører alle tre, og specielt med Brian Andersen der, så tror jeg, der er en reel chance for, at vi skal kvalificere os. Og måske endda stå ved den skamle alle tre den 20. august forhåbentlig. Det vil være en herlig ting i hvert fald. Men her, fakta, Tommy Knudsen nummer 1, Per Jonsson nummer 2 og Brian Andersen nummer 3. Og efter en meget flot speedway i aften, og med lidt af et internationalt gennembrud for Brian Andersen, så siger Hans Nielsen og Nick Hoop farvel og tak fra Vojens Speedway Center.